Francisco Mourinho. Og så rammer han stolpen, der er ikke vinket for offside. Og her har vi den uheldige Rivellino, der ramte stolpen. Vi ser det her gentaget. Rivellino. Næsten af kampen 22 spillere, der forsøger at skabe noget. Francisco Mourinho. Og så ham lige stykket til nu og der. Han går selv. Han skal have lov til at gå selv. Det er Lasso, topscoreren. Og den er topscoreren Lasso har scoret efter 30 minutter spil. Og kommer dermed op på 7 mål ved verdensmesterskaberne. Altså en tredjeplads og bronzemedaljer til Polen.